Fordøjelsessystemet. Fordøjelsessystemet er en 6-7 meter lang kanal, der starter i munden og slutter ved endetarmen. Systemet består af 4 processer: indtagelse, transport, nedbrydning og optagelse af næringsstoffer. Den første proces foregår i munden, hvor tænderne kværner maden til mindre bestanddele. I munden er der spytkirtler, der sprøjter et enzym, spytamylase, der nedbryder stivelse til kulhydrater. Her ses hele systemet, hvor maden bevæger sig fra munden og videre til spiserøret, mavesækken, tyndtarmen, tyktarmen og til sidst endetarmen. Undervejs indgår forskellige organer i de 4 processer. Som det kan ses, er systemet vidt forskellige størrelser og former, og hvert led har forskellige funktioner. Vi ser her de peristaltiske muskelbevægelser presse maden ned igennem spiserøret til mavesækken. Det undrer jer måske, hvordan man får maden galt i halsen. Der går 2 rør ned i kroppen fra vores svælg. Forrest luftrøret med struben og bagved spiserøret. For enden af tungen sidder der en flap kaldet strubelåget. Hver gang man synker, klapper strubelåget ned og lukker for struben, så den tykkede mad kun kan komme ned i spiserøret og ikke i luftrøret. Men det kan gå galt, hvis man for eksempel taler, mens man spiser, eller hvis man lider af en sygdom, som generer de nerver, der styrer synkemusklerne i halsen. Så kan det ske, at man ikke når at lukke strubelåget, før maden synkes, og noget af det kan da ryge ned i luftvejen i stedet for spiserøret. Næste stop er mavesækken. I mavesækken nedbrydes proteiner til kortkædede peptider, som er et stof bestående af aminosyre. Pepsin, en enzym, katalyserer nedbrydelsen af proteiner. At katalysere vil sige at fremme en kemisk reaktion ved at virke som katalysator. Pepsinen fungerer bedst i surt miljø og er derfor en del af de syrlige processer i mavesækken. Mavesækkens miljø er surt og udskiller saltsyre, som virker bakteriedræbende og stimulerer dannelsen af pepsin. Mavesækkens vægge beskyttes af et slimlag kaldet mucus, som beskytter mavesækken mod selv at blive fordøjet af syren. Hvis dette sker, dannes der mavesår, som ofte skyldes forhøjet syreproduktion, der kan opstå ved en kombination af alkohol, tobak, kaffe, stress og lægemidler. For at opretholde syreniveauet i mavesækken dannes hormonet gastrin. De lukkede kirtler danner gastrin, der fremmer produktionen af saltsyre, hvis der er proteiner, peptider eller alkohol i mavesækken. Efter en time presses maden ud gennem maveporten pylorus og ud i 12-fingertarmen. Fra mavesækken går maden videre til tyndtarmen, som er 5 meter lang, og ligger i en sammenkrøllet bunke i maveregionen. I tyndtarmen optages stoffer, i det de spaltes, så de kan passere igennem tarmen. Ser man nærmere på tyndtarmen, er 12-fingertarmen den øverste del, som er udførselsgang til bugspytkirtlen og galleblæren. Bugspytkirtlen fremmer fordøjelsen ved hjælp af enzymer og neutraliserer den sure mavesaft. Hvis man har type 1-diabetes, vil det sige, at bugspytkirtlen ikke er i stand til at producere insulin, hvorimod ved type 2-diabetes producerer bugspytkirtlen insulin, men kroppens cellers receptorer kan ikke optage insulinet. Det er i tyndtarmen, at kulhydrater bliver spaltet til monosakkarider, proteiner til aminosyre, nukleinsyre til nukleotider og fedt til glycerol. Galleblæren findeler større fedtdråber til mindre fedtdråber, så lipasen, et fedtspaltende enzym, får lettere adgang til at spalte fedtstofferne, altså lipiderne, og ses her som en grønlig væske. Efter tyndtarmen presses maden videre til tyktarmen, hvor en sidste del af fordøjelsessystemet foregår. Efter det foregår der ikke mere optagelse eller nedbrydelse i hele fordøjelsessystemet. I tyktarmen optages vand og salte, og her findes også kolibakterierne, der starter en forgæring af de ellers ufordøjelige stoffer. Disse bakterier danner også K-vitamin, som er en vigtig bestanddel i blodets koagulation, forstørkning. Forgæringen danner også 0,3-5 liter luftvand. 99% af luften i tarmen er luftfri. Det er sådan noget som ilt, CO2, brint, kvælstof og metan. Prutter lugter i stedet på grund af ganske små mængder af typisk svovlgasser, som kommer fra bakteriernes nedbrydning af rester af fordøjet mad i tarmen. Det kan fx være kostfiber. Lugten varierer dog efter, hvad vi har spist. Men hvorfor synes vi egentlig, at vores egen prutter lugter bedst? Vi er generelt glade ved det, vi genkender ved synet, og det gælder også for lugtesansen. Måske konstaterer hjernen, at den lugt kender jeg allerede, så den er jeg tryg ved, og dermed er det en behagelig lugt, mener forskerne. Her til sidst ses endetarmen, hvor resterne af maden opbevares som afføring. Denne afføring består af de sidste ufordøjelige madrester, tarmbakterier, der medvirker i tarmfloraen, og døde celler fra hele tarmsystemet.
Hele processen i fordøjelsessystemet varer i gennemsnit ca. 8 timer, og denne tid påvirkes af den mad, man spiser, og ens aktivitet på gældende tidspunkt.